Jeg sidder på tværs af sejlet. Og der er 4 stykker på stor sejl. Det ser da flot ud, sejlet. Ja, der var det der blå nogle liv, der står GER. Nu skal vi lige tage, når vi kommer til Danmark. Ja. Så skal jeg strøge sådan lidt på. Ja. Når man bare ikke kan skrybræt med heroppe, så lige stå og gør det. Det er lige som hjælp med at tage snor her.